Hej Ronne. Den 22. oktober, der kommer jeg og besøger jer med mit nye liveshow Manipulation. Det er en blanding af hypnose og psykologisk manipulation. Hvis du kunne tænke dig at opleve sådan noget her live, ja, så kan du bestille billetter på janhellesø.dk. Jeg glæder mig til vi ses.